lige når det er holdt op med at regne, ikke, så begynder det kraftigt lidt igen. Helvede. Jeg ved godt, det her det er en nyhed, men jeg vil ikke op i den der. Hvorfor ikke? Jeg er bange for bilen. Hej alle sammen og velkommen til denne video på Our Crazy World. I dag der er Lisa og jeg taget i friheden. Hvor fanden er hun egentlig henne? Fandt mig lidt tid til mig mere. Hvad så i to tulledur? Og så går det selvfølgelig i stå lige, når jeg har lyst til at filme det. Jesus Christ! Så er vi på vej op i en luftballon. Yeah! Det er så romantisk. Jeg må jo klare alt det her med at filme, fordi Lisa er jo bange for højder. Åh nej, nu begynder det at regne igen. Nej, det er springvand! Nå, det er springvand! Ej, oh my god! Har I set, hvad der blev bragt til liv igen alle sammen? Blabby bøl! Der er ikke nogen, der vinder. Det er fandme et svært spil. Jeg er ikke nogen, der vinder. Så er Lisa allerede i gang med at kigge efter mad. Hold da op. Sorry. Jeg driller bare. Jamen goddag, mine kære børn. Kom I lige forbi? Ja. Den der B-roller coaster, den gjorde mig fandme rundtosset. Ja, faktisk. Virkelig. Og så lige pludselig, så er der en fan lige bag ved mig. Hey, det skulle da Lord the Christian, mens jeg kører rundt i den der ting der. Du ved, hvem du er. Hvis han overhovedet ser med på vores kanal. Det kan være, han ikke kan lide dig, vel? Kan vi ikke prøve noget lidt mere simpelt den her gang? Måske bare det her, måske. På alt for stort. Og den her tur, mine drenge og piger, var Lise bange for. Ja, jeg var ikke så glad for højder. Nu vil Lise ud og sejle i en båd. Pas nu på, at vi ikke synker. Nu er jeg rigtig en skipper. De ender snart ude og svømme med fiskene. Hvis det her det ikke er ansigtet på en, der er bange, så ved jeg fandme ikke, hvad jeg er. Hvor kan vi overhovedet sejle hen? Hvad fanden skal vi lave? Det er uhyggeligt. Hold nu op. Se, de lærer en at tælle. Er du sikker på, at du ikke vil deroppe og hoppe senere? Sådan en rigtig 100 meters fald ned. Jeg har lige overladt mit liv til ham her, og jeg føler mig sikker lige nu. Pas på. Det er farlige vande, vi er ude på. Nu ser han lyset snart, ham der. Nej. Skal vi ind i spøgelseshuset? Ja. Så er vi netop blevet færdige med spøgelseshuset. Der vandt jeg, selvfølgelig. Hvad er du at sige, skat? Jeg synes ikke, du er så god i dag. Nej, jeg kom til at tage brillerne med ud. Jeg skal lige hen med dem. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. Og nu regner det igen. Hej. Jeg sagde, det regnede, så siger du bare hej. What the fuck? Vi har valgt det mest perfekte vejr at komme i friheden på. Oh my god, man. Oh my god, jeg kan se solen. Okay. Skat. shit. Du kan ikke. Kom så for satan. Kommer der overhovedet noget? Lille smule. Come on. Du skal fortælle løbet her igennem. Kom så. Skal det hele vejen igennem det? Må prøve. Ja, det kommer til at gå dårligt. Jeg kan godt med Er du klar til at komme om i den rutsjebane? Ikke rigtigt. Kom nu for satan. Lige slap. Oh my god, drenge og piger, 5. biografen var så fucking vel. Jeg kom nummer 5, og Lise hun kom, så godt nok kun som nummer 8. Jeg kunne ikke se mit fucking kryds, og det skulle være lyserødt. Og jeg vandt også den indledende runde. Ja, men jeg kunne ikke se mit kryds, vel? Nej, det skal du jo sige. Nu har vi tænkt os at hoppe ind i illusionsfabrikken. Man kan saben høre, når Lise hun kommer op ad trapperne. Tak. Åh nej, skal vi deri? Hej. Ja, hvis hun kan passe igennem den her, så kan jeg nok også. Min røv. Så er regnen begyndt igen, men vi har fået os en fantastisk idé. Vi skal tage op i den her. Nu er jeg fandme blevet rundtosset. Nu har jeg i hvert fald lært, at jeg aldrig nogensinde skal køre i bil på grund af en radiobil. Jesus. Så er vi tilbage i Viborg igen efter en dejlig dag i friheden i Aarhus. Jeg håber som altid, I kunne lide den her video. Hvis I gjorde, så må jeg meget gerne vise det ved at smide videoen et like. I må gerne dele med en ven og kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Ja. Til jer, der har været lidt forvirret over, hvad der er sket mellem mig og Lise, så er det fordi Lise blot havde brug for en pause i forhold, ikke fordi der var sket noget mellem os. Men vi er ved at finde ud af det sådan stille og roligt hen ad vejen. No worries! For at sige god dag alle sammen, og tak fordi I så med. Kom så, min lille pus. Okay. Kom så.